Velkommen til Arabisk A1, lektion 23, dag 114. Og det første, jeg vil have dig til at gøre her i lektion 23, dag 114, det er faktisk at lave en afkodningsøvelse. Og det er på side 41 i bogen. Så laver den øvelse nu, og så starter vi den sammen bagefter. Og jeg læser øvelsen op. Halt. Uridu ashay ma'al halib. ماذا تريد؟ من يريد سيارة كبيرة؟ نريد القهوة بدون سكر. 1000 2000. لماذا تريدون مكتب جديد؟ 5000 و 10000. ماذا تفعلين؟ هل تريدون الرقم؟ نعم نريده. ماذا يريدون هم؟ أين تسكنون؟ هل يتكلمون هذه اللغة؟ الولد يريد دراجة مكلفة. الامرأة تريد بيت رخيص. Okay, det jeg så gerne vil have dig til at gøre nu, det er at gå til sætninger der 111-115, og så dæk de danske til med et stykke papir, og så oversæt passivt fra arabisk til dansk, og så selv kontrollere, om du har fået de rigtige svar. Og det næste, du så skal gøre, det er at repetere eksempelsætninger på side 8. Og igen, med et stykke papir først dæk de danske til. Og så oversæt, og så selv kontrollere, at du får de rigtige svar. Og så bagefter, samme måde, bare aktiv øvelse. Som mundtlig træning, gå til side 80. Og som du kender det, så hvis du er mand, så afspiller du den lydfil, der hedder lektion 23 passiv hankøn, så kvinde, lektion 23 passiv hunkøn. Og så svarer du så på de spørgsmål, jeg stiller dig i lyden. Og som det sidste i den her video, lyt og udtal til sætninger, der er 111-115. Og så ses vi igen i den næste video, som kommer til at hedde lektion 23, dag 115.